Undskyld, fru Banum. Skal de have hjælp? Hvad? Skal de have hjælp? Nej. Hvorfor? Nå, men det var, hvis de var for tunge. Eller? Nej. Som de ser, så har jeg det udmærket. Fint nok. Det er Alex. Hvem er det? Alex, deres overbo. Undskyld, jeg kan ikke høre, hvad de siger. Jeg tror ikke, døren er lavet til at tale igennem. Hvem er de, siger de? Det er mig. Alex. Jeg vil bare sige, at jeg kan ikke rigtig komme ind. Nå? I min lejlighed, det er ligesom... Jeg ved ikke, er der nogen ombygning i gang i dag, eller hvad? Ombygning? Sig mig, hvad er det, de vil? Hvad jeg vil? Det er kun fordi, jeg kan ikke komme ind i min lejlighed. Der er ligesom ikke rigtig... Der er ikke rigtig nogen dør deroppe. Altså, det kan være, det er mig, der er noget i vejen med, men jeg forstår ikke, hvad de siger. Nej, men det er meget, meget forvirrende for mig også. Der er ligesom ikke nogen dør deroppe. Hvor I min lejlighed. Deres lejlighed? Altså, hvilken lejlighed? Fru Banum, jeg bor lige over vores hold lige deroppe. På loftet? Hvem i alverden har givet dem lov til det? Undskyld, er det Simone, der får dig til det her? Hvem? Simone, min kæreste Simone. Altså, nu må de høre op, ved de ikke nok. Ja, det må undskylde. Jeg skal have gæster. Farvel. Det kom, jeg har